Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Patrick, vi har jo fået tilknyttet to nye spillere nu, David Moberg Karlsson og Adam Ørn Andersson. Kan du sige lidt om, hvad det betyder, det her med at få nogle nye spillere ind, bare sådan også for truppen generelt? Jamen, det er selvfølgelig altid vigtigt, og det er altid rart, at der kommer lidt udskiftning ind imellem. Det tror jeg er meget sundt, men også for konkurrencens skyld er det altid godt at holde hinanden skarp. Jamen, hvad betyder det, når man løber rundt derinde, når man ved, okay, der er en til på min plads, som kan gå ind og tage den, hvis jeg ikke leverer? Hvad betyder det for jer som spiller? Det betyder selvfølgelig, at man ikke at man hele tiden skal holde sig skarp, og man er hele tiden motiveret til at gøre sit bedste. Adam Ørn Andersson, han har været her en lille smule tid nu. Hvad for et indtryk har du egentlig nået at få af ham indtil videre? Jeg synes, det er lidt tidligt sådan at vurdere. Nu har jeg heller ikke været på træningsbanen de sidste par dage, så det er lidt svært for mig at sige. Men kan du sige lidt om, hvor du sådan føler, at det stiller truppen, det her med, at I får nye mand ind nu her, hvor at, transfervinduet er jo snart, kan man sige, lukker i. Hvor vigtigt er det, tænker du egentlig om det? Jamen altså, som jeg sagde før, jeg synes altid, det er vigtigt, at der kommer noget udskiftning ind imellem. Det tror jeg er sundt. Og så bare mest det, at det er altid godt at have nogle konkurrenter også. Og have en bred trup. Det bliver en lang sæson med hårde kampe, og man kan ikke undgå at løbe ind i skader og karantæner. Så på den måde er det også godt at have en bred trup.